Det er som klubber i hvert fald, ikke? Ja, ja. Det er godt. Jamen, tak for det. Gamle voldterræn i Nyborg. Og bedst som jeg havde været ude at handle, og bedst som jeg gik forbi det nedlagte gamle vandværk, der landede der en UFO lige ned for en førende af mig. Og ud kom en rummand. Og han talte pæredansk til mig. Og han fortalte mig, jeg spurgte ham, hvordan han bare sagde med at komme. Så var det, han sagde, at det var en turbindrevet. Det var den første UFO, det var en turbindrevet. Og det lurede jeg sådan lidt over. Hvornår var det her, siger du? Det var i 1985. Ja. Og Jeg tror, vi skal lige stille dig over til Bo. Hvad siger du til det her, Bo? Ja, det lyder meget fantastisk, at der skulle være landet et UFO og sådan en ufonaut, der kom ud af det. Jeg vil nu stille mig lidt tvivlende over for det, fordi hvis det havde været tilfældet, så var der jo nok skabt en hel del røre om det. altså, du siger godt nok, at det skabe en del røre. Der var altså 2 ældre mennesker, der så det, men de skyndte sig nænsomt bort. For de ville ikke være vidne til det syn. Og jeg kan godt fortælle dig, det er altså rigtig nok, at jeg har set en UFO. Jamen, jeg er nok ikke i tvivl om, at du har set et UFO. Har du omtalt din observation for andre før, eller har du... Ja, men jeg får at vide, at jeg er tors og det hele. Bare fordi jeg kan fortælle, at jeg har set. Og det må jo ikke hæse sig for mit vedkommende, at jeg har set sådan noget. Nej, du siger, at den landede lige foran dig, i nærheden af et vandværk. Ja. Var det inde i byen? Ja. Og hvad tid på dagen var det? Det var det klokken 4 om eftermiddagen. Og jeg var på vej hjem fra byen af, og havde det ikke særlig godt, da jeg nåede rundingen på ved det gamle nedlagte vandværk her i Nyborg. Og jeg havde kun et, det var at bede til Gud om, at jeg måtte få det godt igen. Og der var det, lige pludselig ud fra en lille sky, der kom der en UFO og landet lige ned foran mig, så vejen den var altså, jeg var afskrevet fra at komme nogen steder. Jeg tror nærmere, det er IGAPS eller i Lavlåns afdeling, den her. Det... Hvad siger du, Ib? Jamen, jeg vil godt stille dig nogle spørgsmål. For det første vil jeg spørge dig efter, hvordan formen på det UFO, du så, det var? Det var sådan, det var rundt i det. Ja, rundt i det. Lignede det noget? Hvad lignede det? Kunne du se nogle detaljer på det? Altså, ruderne, de var sådan, ligesom de var rundskåret. Ja. Og så var der en klap, der gik ned. Hvordan var ruderne placeret på fartøjet? Øverst op. Ja. Altså, det er ligesom, du tager 2 tallerkener og vender. Ja. Og så er det øverste af tallerkenen. Ja. Der var ruderne i. Jo. Må jeg spørge dig efter, om det stod nede på jorden? Det stod nede på jorden. Det er nede på jorden, ja. Var der noget at se under UFO'et? Mener du altså... Nej, jeg tænker på, om der var noget landingsstel eller sådan noget lignende, eller det stod på den flade jord. Den stod på det flade jord. Ja. Må jeg spørge dig efter, hvordan den ufonaut så ud, som du siger? Han var høj, slank og lyst hår, og en dragt med guldtråd i. Og han talte dansk. Ja. Og du siger, at der var 2 vidner på det? Ja, men de skyndte sig bort. Ja. Når det er klokken 4 om eftermiddagen, så kunne det jo godt være sandsynligt, at der var kommet andre folk forbi. Var der det, tror du? Der var kun mig der var også på det tidspunkt der. Ja. Og så de her 2 ældre mennesker. Har du fortalt det for eksempel til en lokal avis, eller sådan noget lignende? Har det været offentliggjort før? Nej, det har det ikke. Er det første gang i dag, så? Ja, det er altså fordi, jeg har været indlagt på Milfart, ikke også? Ja. Og der talte jeg om, at jeg havde set den her UFO, og det vil de ikke tro på. Nej. Så skulle det helt så, at det var mig, der var tosset. Og det er jeg altså ikke. Nej.
Jeg sagde også til dem, at I skulle for en gammel selv have set de UFO'er, de der vil komme her forbi Milfars vinduer med det samme. Ja. Det er spændende at høre den slags beretninger, men vi kan jo ikke gøre noget ved det, for UFO'et er væk nu. Hvad? Ja, jeg siger, at det er spændende at høre sådan nogle beretninger, men det er jo ikke noget, vi kan gøre noget ved nu, for det hele er jo overstået, og det er væk. Det kan jo ikke efterforske sådan noget som det der. Nej. Godt. Men altså, det er det, jeg ikke ham, UFO-manden, han fortalte mig, at den UFO, han fløj det, der landede ned foran mig. Den var turbindrevet. Ja. Den første turbindrevet. Og han fortalte mig også, at russerne havde 2 maskiner, der 2 turbiner. Godt. Jeg er nødt til at sige tak til dig, Jette. Ja, det er Godt. i orden. Hej, hej. Hej. Vi har den næste klar med det samme. Ja, han er Jacobsen Højby. Goddag.